Og hvordan er det nu med til nordblokfløjten? Længere den, hvor den er noteret i vores nodesystem? Ja. Ja. Klinger på samme måde som en sopran. Bare en oktav. Netop sopranen klinger en oktav højere, ikke også? Ja. Okay. Så vi prøver med første satsen. Jeg tror, vi spiller det hele, og så, så taler vi om det bagefter. Skal vi gøre det? Yes. Ja. Så vi kan huske, måske, hvad vi gør. Eller eventuelt, nogle af de forbinder jeg jo over til den næste. Ja, så det er faktisk også mest måde. Det er til, vi gør. Ja, okay. Ku. Det er det. Skal vi lidt op? Nej, okay. Svært at resonere det. Den klinger måske bare lidt dårligt. Men jeg tror, at det er fordi, at jeg kan ikke huske. Det stemmer nemlig utroligt dårligt. Ja. Er det bedre? Jeg tror stadig, for lige at stemme den til. Ja, det tror jeg er en god idé. Men der er også et eller andet enormt smukt ved det der, sådan helt kondenseret og koncentreret. Ja. Jeg synes bare, altså, hvis jeg må sige, at du skulle simpelthen sætte nogle, buer. Ja, lave nogle tegn. Lave nogle tegn. Så det, jeg tror også, at det vil også give sådan en, noget mere til musikerne, end bare nogle noder, men rent faktisk sådan, hvordan... Det kan gå med. Man kan læse rigtig meget intentioner ud af sådan nogle tegn, men hvad mener hun i virkeligheden, når hun gør sådan der, ikke? Og så vil jeg bare lige spørge, hvad betyder grønt og rubato? Op til fortolkning. Ja. Men kan meget godt læse, det er meget sjovt. Ja. Simpelt og blødt, ikke? Som en bogevis. Det er så grønt og rubato. Hvor kommer det grønne fra? Ja, det har du, altså, kender du sådan, jeg føler, ja, det er sådan en association til sådan en meget dybgrøn farve, som man måske kan. Det var ved at nogle af de lange toner virker som om du taber den lidt. Du taber den lige pitch der, ikke? Men noget, hvis der er noget, der er sådan, når du spiller sådan noget igennem, så må du også gerne sige noget til komponisten. Man kan også godt lave den der håndbremse. Men det har du allerede med dine famater. Helt sikkert. Det er bare en overvejelse. Altså. Helt klart. Helt klart. Det skulle jeg lige.
Det er i hvert fald, tænk over det. Tak. Det kan også være, det ser helt på. Det er, hvis der står strengen, altså hvis det er A-strengen, så vil man notere den, og så en stjerne for den tone, altså den overtone, man gerne høre. Så skulle jeg et A på. Vil man så ikke skrive 5 med cirkel? Er det ikke sådan, man viser en streng? Eller? Nej, jeg vil bare skrive et A, og så vil jeg sætte et, hvad hedder det, en diamant på den tone, jeg gerne vil. Altså. Skal det komme så hurtigt efter, eller du har lavet sådan en lille bu op til den? Hvad skal det betyde? Altså jeg tænkte, hvis man kunne lave sådan en glissando ind til den. Og jeg ved ikke, hvor muligt det er, om det overhovedet er muligt. Det var faktisk en ret god glissando. Det lyder fedt. Det lyder ret godt. Var det i nærheden af det, du havde tænkt dig? Ja, altså det skulle bare være noget, der sådan lidt op til. Det kan også være sådan altså et meget hurtigt løb, hvis det er nemmere. Ja. Det der lyder jo godt. Mm. Altså er det ikke noget med at gribe den, og komme der og sige, det gør vi, og så arbejder vi videre med den, fordi du gør det en gang. Altså der vil jeg nok sige, at det egentlig nok ikke er så vigtigt, fordi at det handler om at komme hen til den der sputato. Så hvis der er noget, der sådan grebsmæssigt ligger godt til at bare spille hurtigt. Det er også lidt tavligt. Nu skal du være komponist. Ja, det ved jeg ikke. Men det er jo noget, jeg kan kigge på, kan man sige. Det er noget, du kan kigge på, og du kan også godt sætte en stor streg ned igen. Her har vi altså bedre tid. Jeg sætter en 5/4 ind, eller jeg gør et eller andet. Ja. Du siger vum, og så sætter du bare en streg ind ned igennem i lortet, rød en, og så siger du, den her, den vil jeg gerne gribe. Ja. Det lyder mega godt, det der. Og når du får den sammen med gitaren, så bliver det pludselig noget helt andet, hvor jeg skal gøre det der. Ja. Jeg tror, jeg skal bruge lidt noget konkret til, hvad der skal ske lige der. Om det skal være glissandoet op, eller om det skal være det. Så skal jeg ramme på din. Så skal jeg ramme på din. Eller hvad hedder det? Flottertunge. Har det dansk ord? Rulletunge. Det er meget godt. Det lyder ikke godt. Rullepølse. Okay, ja. En gang til. Så skal det være lidt, altså det skal ikke være det et forslag til toner. Det skal bare være sådan tilfældige fingre. Det lyder ikke særligt. Det er sådan en 6-årig fløjter. Altså laver en skarper med munden. Jeg tror, hvis du blæser henover, at det bliver højere måske. Ja, præcis sådan noget.